Jeg synes, man skal være medlem af familielandbruget, fordi vi har en bred interessevaretagelse. Vi vil gerne arbejde for de der, sige, de mere produktionsrettede problemstillinger, man har, når man har et landbrug eller en produktion på landet. Men vi synes også, at de der menneskelige værdier betyder rigtig meget, og dem har vi rigtig meget fokus på. Det skal simpelthen være muligt at kunne eksistere derude, at have en lille produktion på landet, uden man synes, det er for besværligt, og man bliver kvalt i noget tung byråkrati. Jeg talte med en politiker for nylig, der sagde til mig, om det var vigtigt med noget eksportindtægter og nogle arbejdspladser. Som jeg sagde, det er jeg fuldstændig enig i. Men i bund og grund, så er det allervigtigste for mig jo, at menneskerne, der bor ude på landet og har landbrugene, de har et godt liv med det, de går og laver.